sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme en video, hvor at jeg styler nogle forskellige outfits, og det er især nogle outfits, som er blevet totalt efterspurgt på min Instagram. Hvis I ikke følger mig på Instagram, så vil jeg gerne gøre det. Jeg hedder Louise Madsen. Der poster jeg i hvert fald lidt mere, end jeg gør her på YouTube. Den her video, den er faktisk sponsoreret af Naked, og det er fordi, at jeg har været inde og vælge noget tøj. Så skal jeg så style de her forskellige outfits. Mange af dem har I måske allerede set på min Instagram, men det er egentlig også bare generelt, så I måske kan få noget inspiration. Det er 5 outfits, og det er i hvert fald alle sammen nogen, som man både kan have på til hverdag, men man også skal have på til, hvis man for eksempel skal et eller andet. Jeg kan for eksempel bruge dem, hvis jeg skal til et event, eller I kan også bruge dem, hvis I skal til en fødselsdag, eller et eller andet. Så ja, i den her video vil jeg egentlig bare vise de her outfits og snakke lidt om dem. Fordi at den her video er sponsoreret af Naked, så har jeg selvfølgelig også en rabatkode til jer på 15%. Min rabatkode det er Madsen15, og den giver som sagt 15%. Så. Og min rabatkode den vil være aktiv 5 dage efter den her video. Udover det, så vil tingene selvfølgelig være linket ned i beskrivelseboksen. Men ja, jeg tror faktisk også, det er første gang, jeg er på YouTube, er med pandehår. Jeg har fået klippet pandehår. Det synes jeg lige gav sådan prikket over i ved den her frisyre. Men i hvert fald, så synes jeg egentlig bare, at vi skal starte. Inspireret blazer. Jeg elsker blazer, især når de er oversize, og når de er sådan taget ud af herregarderoben. Sådan 50% af mit tøj er måske 30-40% af mit tøj er seriøst mandetøj, fordi jeg synes bare, det er vildt fedt at kombinere det der, at man har det sådan lidt feminin look, og så tage en anden blazer op med brede skuldre. Det synes jeg virkelig er nice. Det her, det er faktisk et outfit, som jeg havde på, da jeg var ude med mine veninder i går. Og det har jeg stylet med et par meget brede denim bukser fra Weekday, som er i modellen Ace. Og de her kopperbukser, de synes jeg bare gør noget vildt fedt, fordi de er så oversized, og de ligesom, når man har dem på, så går de ned over skoen, hvilket jeg elsker. Altså, jeg kan ikke klare, hvis man kan se mine ankler. Alt mine bukser, de skal gå ned over skoen. Og ja, inden under min blazer, der har jeg en t-shirt på. Det er faktisk også den, jeg står med lige nu. Den er fra noget, der hedder Change, og der står Feminism is for everyone, hvis nogen skulle glemme det. Men i hvert fald, man kan egentlig style det med hvilken som helst hvid t-shirt eller en eller anden top. Jeg har bare valgt at tage en t-shirt indenunder, fordi det synes jeg er komplimenteret meget godt. Også fordi jeg altid går med hvide sneakers. Altså ligegyldigt ved hvilken tøj jeg er på, så har jeg hvide sneakers på. Så det komplimenterer også det rigtig meget, at jeg har en hvid t-shirt indenunder. Så passer det med hvide sneakers, og altså med ellers meget sorte outfit på. Bestilt nogle stramme, sorte bukser hjem. Fordi sådan nogle har jeg ikke haft i årevis. Jeg, der har fulgt med på min YouTube-kanal i lang tid, I ved, at mit go-to-outfit i de mindre klasser i folkeskolen, det var altid stramme, sorte bukser og en grå t-shirt. Og det var det bare seriøst. Og stramme, sorte bukser, jeg har ikke haft stramme, sorte bukser på siden dengang. Så ja, det var lidt specielt at skulle have dem her på igen. De var meget stramme. Jeg går kun med løse bukser, fordi ja, jeg har bare ikke haft nogle stramme bukser rigtigt siden. Så jeg synes, det var virkelig svært at style dem her. Men så tænkte jeg sådan lidt, der skal være noget oversize i det her, fordi jeg kan ikke gå med et stramt outfit. Altså sådan, det er bare ikke lige mig. Så jeg har taget min yndlingssag fra Another Stories udover, som ligesom er den her grå sweater. Og den er meget sådan stor i det, men jeg synes bare, der er en anden fed kontrast i det. Og så især, hvis man også lige har hvide sneakers på, og så måske lige sætter sit hår op, så er det sådan lidt en lazy dag i skole, selvom man er ikke helt lazy, fordi det er sådan nogle stramme bukser. Så ja, det synes jeg faktisk var ret svært, men jeg synes faktisk, det blev meget godt.
Så jeg noget inde på Naked, hvor jeg tænkte, fuck, hvor er det smart. Fordi hvis der er noget, jeg elsker, så er det at have store, sådan oversized sweatshirts på. Men noget, jeg altid har haft svært ved, det er det der med, at jeg kan godt lide det der fittet, hvor de ligesom, de hænger ud over bukserne. Altså, de falder ikke bare ned, de sådan der, de sidder ud over. Men det var altid svært at skulle tage sådan en stor sweatshirt ned i et par sådan bukser, som sidder stramt i tallene. Så det var virkelig svært for mig, men så jeg, at der var den her body stocking, for det er rigtig en body stocking. Du ved, man tager den på, og så knapper man den ned for enden. Og så kan man egentlig bare tage bukser på, og så ligner det seriøst, at man ligesom har det her look med den der sweatshirt oversize, som ligesom går ned over. Og jeg synes, det ser så nice ud. Så jeg har valgt at tage nogle sorte bukser på. Sådan en meget basic outfit, men det er bare den der detalje, der gør noget. De sorte bukser, det er faktisk nogle, jeg selv har syet sammen med min veninde Maja. Jeg kan ikke rigtig lave en video på, hvordan jeg gjorde, fordi det var ret svært. Og jeg ved, der findes en masse tutorials på YouTube, hvor man kan, ja, se hvordan man syr bukser, og så er det egentlig bare at prøve sig frem. Så ja, i hvert fald, så kunne jeg ikke lade være med at tænke på, okay, nu er det selvfølgelig vinter, men om sommeren kunne den her også se så nice ud med en nederdel, jeg har. Så den prøvede jeg også lige at tage på, og det synes jeg også bare ser vildt fedt ud. Nederdelen, den er fra Envy, og det er i Fly Vivers kollektion. Rigtig, jeg gik i hvert fald med den her nederdel i sommer rigtig tit, hvor jeg også tog sådan en lidt sweatshirt over. Det var vildt fedt til aftener, hvis jeg skulle ud, og der var havefest et eller andet sted. Så ja, nu har jeg i hvert fald ikke det problem med, at jeg skal stoppe min store sweatshirt ned i min nederdel. Bukserne, de er meget efterspurgte. De er fra Ganni, og jeg ved ikke, jeg tror ikke, man kan købe dem længere. De var på deres hjemmeside engang, men det er de vist ikke længere. Jeg har købt dem brugt af en på min skole, som solgte dem, og tænker, wow, de ser da meget nice ud. Og så passer de mig perfekt, og ja, det er bare mine yndlingsbukser, de sidder så godt. Især fordi de ikke er højtallede, og man kan seriøst ikke få nogle bukser, der ikke er højtallede. Det er røvirriterende. Trøjen, jeg ligesom har over, det er min sweatshirt, eller sådan en lille lækker strik for noget, som jeg faktisk ikke rigtig vidste. Det hedder Shrimp. Gik bare lidt rundt i ilum, og så jeg det, og jeg blev fuldstændig forelsket. Jeg synes, den er så nice. Det Naked item, som jeg har stylet det med, det er den her jakke, som jeg synes er vildt fed, og jeg ved, jeg kommer til at bruge den så meget, når det begynder at blive forår. Det er den her lidt ja, lyse jakke, I kan jo se det. Jeg synes, den er fed, og det ville være sådan en jakke, jeg ville tage over, for eksempel sådan et her outfit, fordi jeg synes, at en sort jakke vil ødelægge det. Det skal ligesom være noget lys, der ligesom kommer over. Okay, mommy, what you be doing tonight? See, I just wanted to know if you're going alright. Please don't let that juice spill on the leather, it's pricey. Either way, girl, you're still wifey. Yeah, 5'5", thick thighs, that big old ass, and them light brown eyes. You dance good, bounce right, sing to me to the pale moonlight. It's early in the morning, and I still got you moaning. Wake up, because you ain't done this before. Look. Ja, og så kommer vi til femte og sidste outfit, og der har jeg prøvet at lave et vildt klassisk outfit. Det item, som jeg har fået fra Naked, det er den her oversized leather jacket. Og jeg elsker læderjakker. Jeg har haft en læderjakke før, men den har altid været meget lille. Det vil sige, at jeg ikke kunne have noget stort indenunder, fordi så havde den været alt for stram. Så jeg kunne kun have sådan en top eller en t-shirt indenunder, fordi ellers kunne jeg ikke passe den, så ville den være alt for stram her i skuldrene og generelt bare i ærmerne. Men så tænkte jeg, en stor, altså sådan en helt oversized stor læderjakke, det kunne være så fedt, og jeg ved, at jeg kommer til at bruge den så meget. Jeg fik også sendt den samme læderjakke med,
Men i stedet for sølvdetaljer, så var der gulddetaljer på. Fordi det kan jo være sådan en smag og behag. Jeg er selv en guldtype. Dog vil jeg nok foretrække ligesom sølvdetaljer på en læderjakke, fordi det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald stylet den her læderjakke med en hvid hoodie. Og den er faktisk også fra Naked, men det er Emilie Brytings lidt gamle kollektion, tror jeg. Og det er egentlig bare fordi, at jeg elsker det der look, hvor man har en hoodie indenunder, sådan, så man har ligesom sin hætte ud over. Det synes jeg gør så meget. Det virker lidt som et lag på lag outfit, selvom det ikke rigtig er det. Og bukserne har jeg bare valgt nogle denim bukser. Jeg tror faktisk, det er deres 501 model. Ja, og de er fra Levi's, så det er jo også totalt klassisk. Hvis man styler dem med nogle hvide sneakers, som by the way går til alt, og det er derfor, jeg kun går med hvide sneakers, så passer det helt vildt godt sammen. Og jeg tror også, nu er det selvfølgelig vinter, men hvor, altså om foråret, når det begynder lidt bedre vejr, så tror jeg virkelig, at jeg kommer til at bruge det meget. Så ja, det var egentlig det. Nå, men i hvert fald så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med. Husk, at I kan bruge min rabatkode på 15% inde på Naked. Den er aktiv 5 dage efter den her video er blevet uploadet. Så ja, det var egentlig bare alt det for den her video. Jeg vil linke alle Naked items ned i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg, at I har fundet inspiration til jeres kommende outfits eller et eller andet. Så ja, tusind tak, fordi I så med. Vi ses i alle mine næste fremtidsvideoer. Hej hej!